Hej YouTube, det er Tim fra Rufflecrafters her, og i dag der vil jeg vise jer den her piston, som er her, som virker på den her måde. Håndtaget, det bare starter den, og det der sådan set sker, når man tænder i håndtaget, det er signalet, som kommer herfra. Den der kan egentlig godt bare komme væk. Det kommer op, hvis vi også lige fjerne den, det kommer op her, og så går det ned i sådan en trappeting, og så sender repeateren signal over til de der to. Og det samme sker på den anden side. Så nu skal vi bygge den, og det I først gør, det er I gør sådan der, og så sætter I to der, og to der, sådan med et mellemrum. Og så kan I lige få lavet sådan en, og sådan en, med, som I sætter en repeater på, som I kan se her. Og så sætter I en ekstra redstone på, så den bliver linket til repeateren. Og så får I sat sådan en trappe op, og en trappe op. Og det samme gør I her. En trappe op, og en trappe op. Så bestemmer jeg sådan set selv højden, men i det her, som I kan se her, så går den to trapper op, og så går den en til. Så det vil jeg også gøre. To trapper op, og så en til. Tre trapper. Og så hovedparten er her, som linker dem sammen. Sådan der. Jeg tjekker vi, om den har nok power. Og det har den. Sjovt nok. Så skal vi have lavet en gang. Hvis I vil lave det præcis på den her måde, så gør I det. Men nu laver jeg noget, der minder meget, meget om. Så vi tager den her. Op her. Som I kan se der. Og så skal jeg ikke gøre så. Sæt den der. Og så en ned der. Og så en hen der. Så kan I se, at den vil, hvis den er nok power, tænde for det. Og det har den sjovt nok. Så her har I døren. Og repeateren passer, og den tænder. Man kan sådan set også lave ind fra den anden side, hvis det er det man vil. Det kan vi godt gøre. Sådan der. Så kommer trappen. Så kører den ned. Den kører hen der for eksempel. Så kan I sætte den. Så se. Men det er fordi den er tændt herovre. Sådan der. Sådan der. Så dur den. Så det var sådan set alt. Jeg vil sige tak fordi I så med. Hej hej.